I den her video laver vi det her om til det her. Ja, det er rigtigt. Jeg blev endelig færdig med vores Iron Factory. Så jeg har også klaret Space Elevator Phase 1 i den her video. Så ja, men lad os begynde. Så. Jeg har lige sat nogle powerpoles op her til alle dem her. Og lad os mærke til, at den her, den står på en sten her. Det ser ikke så godt ud, men jeg kan fjerne stenen, så fjerner jeg den og sætter konstruktoren igen. Jeg har også markeret den her på mappet. Kan du se, hvis jeg lige går lidt væk? Så vil du se, så har jeg markeret det lige her. Men der kommer ikke nogen ind, fordi at jeg har slukket for minersne. Så der kommer ikke noget iron ind i fabrikken endnu. Det skal vi til sidst i dag. Men det jeg så starter med, det er lige at extend den her ud. Og det her, det håber jeg kan blive en lidt kortere episode end alle de andre episoder, som er blevet lidt længere end jeg gerne vil have dem. Så sætter vi vores conveyor lift floor holes her. Der. Der. Og der. Der. Og der. Og jeg har også lumen på igen. Og herhenne, der er det her, det synes jeg stadig ser dumt ud. Så det ændrer jeg lige. Så det kommer til at være der. Default, default, og default, og default. Vi skal ikke have tre døre i. Sådan her. Så det er ikke, jo, det ser meget bedre ud. Og jeg kommer ikke til at dekorere det og sådan noget i den her video. Men så skal vi have en conveyor lift market reverse der, der, og så bare hele vejen hen, og så skulle der gerne være 6, ja. Så skal vi lige oven på. Så vi er enige om, at det her, det er reinforced iron plates, ja. Vi kan vist også lige sætte en midlertidig ladder her. Sådan her. Og det så jeg gerne vil, det er, jeg vil gerne have extended det her lidt mere ud. Og så også lige her han selvfølgelig. Man skal lige vende sig til at bygge med 1 meter foundations. Det her, det kan nok blive lidt kompliceret, men de her to, de laver waters. Det skal bare merge sammen. Der. Jeg tror, at det ikke bedre bare at sætte en merger. Og det der, det duer ikke.
sætter vi også bare en splitter. Nej, en merger. Der. Og du kan selvfølgelig også gøre det på den anden måde, men jeg gør det bare lige sådan her, fordi det synes jeg ser noget bedre ud. Og så skal jeg lige have power op og køre igen. Så nu skulle det køre i et stykke tid igen. Men og det er selvfølgelig ulemperne ved at have biomasse. Men i næste episode vil jeg gerne have coal power. Så jeg skal lige tænke det her igennem. Og jeg tænker, det her det rykker jeg lige ned igen. Fordi så skal vi have merger. Nu gør jeg det bare lige på den anden side. Ej, det her det gør vi til sidst. Der er 3 reinforced iron plates. Der kommer 5 reinforced iron plates op ud her. Så hvis jeg sætter en splitter der. Så gør jeg lige sådan her. Det der er fint. Ja, sådan der. Og så sætter vi lige den derover. Så kan vi gøre det samme trick. Her. Sådan der, og ja, så gør vi sådan der. Og sådan der. Så den ene af dem her skal lave modular frame. Det bliver den her, der laver modular frame. Og den anden skal lave. Jo, den her laver modular frame. Og den her laver smart plating. Fordi den her laver smart plating. Så vi er enige om at en. Ja, den laver 4. Ja. Det er rigtigt. Så det betyder, at jeg faktisk bare kan gøre sådan her. Så splitter der. Okay, den skal så lige der. 2 tilbage. Der. Og så skal vi have en Mark 1 lift. Og så skal jeg have en merger lift og lift og lift. Så jeg mistede lige 5 sekunders optagelse. Så jeg har lige sat nogle conveyor belts på her, så skal den her bare ind i en storage. Så skal jeg have, og så har jeg også lige fjernet conveyor belten her, fordi der skal jeg have imellem en smart splitter. Der. Så jeg siger her, så her der skal være overflow, og her der skal være iron watch eller any, det gør faktisk ikke noget. Jamen det skal splittes af her. Det skal så gå ind.
rank 2. Og derinde. Så nu er jeg stort set færdig. Jeg mangler bare nogle storage container. Eller jeg skal også, fordi jeg får jo brugt, fordi jeg laver 5 reinforced iron plates per assembler. 2 reinforced iron plates der, 3 her. Så dem får jeg brugt. Så skal vi have merger. Her. Ja. Merger. Her. Så skal vi have en lift i der. Lift i der. Og lift i der. Så vi laver 10 reinforced iron plates i minuttet i det hele. Så nu skal jeg bruge 5 storage container, og jeg sætter dem lige her. Der er 1, 2, 3, 4 og 5. Og så har jeg så lige her til at gå imellem dem. Så skal vi have smart splitters. Den starter der. Der, og så går den den der vej. Den der vej. Der. Og der. De her, de skal bare være mark 1 her imellem. Og så skal være mark 2 på alle dem her. Så den første her, det bliver iron laid og overflow. På den næste, der hedder den iron rod og overflow. Her, der hedder den water og overflow. Her, der hedder den reinforced iron plates og overflow. Og her, der hedder den modular frame og overflow. Og så skal vi jo faktisk have en mere, fordi iron plate, iron rod, rotor, iron plate, reinforced iron plate og modular frame, så mangler jo smart plating. Så den skal lige på her. Det var en fejl i layoutet, tror jeg. Nej, det tror jeg faktisk ikke, det var. Det var mig, der ikke kan finde ud af at læse det layout, jeg selv har lavet. Mark 2. Så mangler vi reinforced iron plate. Så. Der. Og så skal den her, den skal så hedde smart plating og overflow. Og så skal vi have her en awesome sink. Det er så rigtig irriterende, fordi jeg skal faktisk have nogle flere storage container. Men det gør ikke noget, fordi så har jeg mark 2 belt der. Og så skal vi have der. Og der gør vi bare. Og så skal vi have konverter lidt blåhul der. Der. Og faktisk også der. Og floor hole der.
så skal den så være max 2. Hvordan skal den passe i højden? Nå, det er lidt forkert. Den skal være på de reversed. Nej, den skal være på default. Sådan der. Default der. Mark 2 der. Og så skal vi have Mark 1 i de to andre. Så og så skal jeg lige have fat i mine kuponer og en awesome shop. Hvad er chancen for det der? Altså og så skal jeg købe den der. Og det er fordi at så skal vi have vi fjerner lige den der og den der, og så skal vi have en bare mark 2. Mark 1, Mark 1. Så skal den her, den skal så gå hen til og så skal vi have den dertil. Så midlertidigt tager vi den lige mark 2. Ej, fordi så skal vi ændre det hele. Det gør jeg ikke. Så skal vi have den anden mark 1. Den skal så der. Der. Og så skal den gå ned til den der. Og jo, nu opgraderer jeg den bare til mark 2. Midlertidigt. Der. Og mark 2 lift. Sådan der. Og så skal vi have de to sider her. De skal så være mark 2 og mark 2 og conveyor belts mark 2 og mark 2. Og så går det lidt hurtigere, når de skal herind i. Og så skal jeg have en merger her, mark 2, der, 2 tilbage, og mark 2, det bliver bare mark 1, og så skal vi have den der,
Og så skal jeg have igen mark 1. Der, 1, 2, 3. Ja, så sætter jeg en lift på. Så passer den helt præcist over der. Det der, det er så ikke helt sådan, det skal være. Den er den vender forkert. Så. Den her. Der. Der. Og der. En, to, tre. Er det ikke sådan? Jo. Der. Og selvfølgelig bliver den for lang. Der. Så skal vi have endnu en merger. Er det ikke sådan der? Der, mark 2. Ind i der. Og... sådan her. Vi tager bare mark 2. Nej, mark 1. 1, 2, 3. Så skal vi have en lift. Og der. Ja. Der. Og så skal der være en merger. Lige der. Der. Og der. Og så er jeg faktisk ret sikker på, at det skulle være det. Eller nej, ikke helt, fordi jeg mangler stadig dem her. Hvordan ser du godt, det går det med dem her? Okay, det går faktisk ret stærkt. Ej, jeg mangler stadig wire. Ja, den har jeg så ikke lige fået connectet op. Så nu skulle wireen også gerne snart komme op. Så hvis jeg siger herhenne, hvis jeg så sætter en... conveyor lift floor hole. Mark 1 conveyor. Og det der er en merger. Der. Sådan der, to tilbage, og der. Og en conveyor lift floor hole. Ej, jeg kan også gøre sådan. Så. Der. Og så skal jeg faktisk bare have connectet dem op. Sådan der. Så skal den connectes selv der. Ej, hvor ligner det der, det er skævt. To tilbage.
Og... der. Men jeg faktisk... på den her save game har jeg faktisk ikke fundet ind i det problem, hvor den siger max not distance reached. Okay, men jeg... den feature har de ikke fjernet i den full release update 8. Eller den early access release hedder det. Så de autosave. Og så kommer tingene op i der. Men så tænker jeg også lige at gøre sådan her. Og så siger bare stall. Stall. Og så kan jeg gå hen og samle noget kabel op, noget cover sheet op og noget wire op, og så bare manuelt transportere det. Sådan der. Nå. Ja, fair nok. Sådan her. Det var cover sheet. Det var alt wire. Okay, jeg har en lille smule på mig stadig. Så rykker jeg bare dem her ned. Får alle tingene tilbage. Og nu er den stoppet. Så gør jeg bare sådan her. Og så skal jeg rykke alle dem her ned. Så skal alle de her storage containere også rykkes ned. Sådan der. Og så skal vi have Mark 2 default. Der, Mark 1 default. Der. Og der. Mark 1, Mark 2 og Mark 1. Så skal jeg bare her. Du kan se, der kommer det faktisk ud her. Så i standard jeg lige den her ud der, bare lige. Og det skal så være Mark 2. Sådan der, og så kan vi fjerne dem her igen. Så sætter vi bare lige en stop point der. Og så skal den bare køre i midten. Her. Og... så skal vi have den her. Her og... der. Der er to tilbage. Sådan der. Og der er der noget her, som sådan tror jeg der er. Og her der kommer det op herover i, og så stopper det, fordi at den her den er fuld. Så den her, det skal være cable. Den skal så køre lige. Er det lige? Ja. Sådan, og... kabel skal så ud her.
sådan der, og der. Så notcher vi den bare herhen til. Og så skal den derhen til. Det der er selvfølgelig ikke så godt. Så kører vi den bare lige to videre der. Og der. To. Og der. Den her, det bliver selvfølgelig lidt et andet problem. Hvis jeg siger der. Nej, det. Den tror jeg simpelthen ikke går. Hvis jeg så kan vi køre den hen af gulvet, det der, det er åndssvagt. Der. Den her vej. Jeg mangler selvfølgelig iron plates. Men det har jeg en masse af lige herover. Sådan der. Her, ja. Og her. To. Er det ikke tre? Jo, det er tre. De her storage ting, de skal alligevel fjernes senere i den her episode. Nu kommer der i hvert fald power sheet. Så skal vi bare lige have noget power på de her assemblers. Så det bliver der. Og der. Der. Der og der. Jeg vil lige prøve, kan den her. Ej, det klipper. Det duer ikke. Der. Sådan. Der. Og der. Så gør vi bare sådan her. Sådan der. Så nu har alle de her ting power, så kan jeg også lige lægge den her ind i. Og så tænker jeg, at jeg starter minersne op. Start. Start. Og start. Og så skal jeg have sat biomassen i mange af de her biomassebønder. Sådan vi kan få nok strøm.
Se det der. Ja, vi skal altså bruge nogle flere. Sådan der. Og se lige her, hvor mange biomassburners jeg har kørende. Jeg har dem der. Dem der. Tyve biomassburners kørende. Til bare at kunne stige vores magt consumption. Og vores consumption begynder også at stige og stige og stige, eftersom flere af de her, de tænder. Og så skal vi have space elevator. Ej, jeg har nok til det her, det ved jeg, jeg har. Så er det bare watch. Nu har jeg nok til at bygge den store space elevator. Og den er helt midlertidig, så vi kan bare sætte den lige her. Så. Okay, den siger stadig objektiv. Bælt det her. Ja. Yeah. Det er nok en lille glitch. Men det er fordi, at... Ja, vi skal jo også selvfølgelig have bygget hoppen. Og de her samplers, de er også ved at sætte på. Jeg vil rigtig, rigtig gerne have 50 smart plating hurtigst muligt. Selvom jeg producerer 2 i minuttet. Men jeg kan jo gøre sådan der. Og nu begynder der også at komme smart plating. Ja, der kom den første. Og modular frames. Det tager bare lidt tid, fordi at conveyorbælten er så lang. Det er det iron plates. Men jeg vil også gerne lige have ændret noget hernede. Og det er for det første vores capacity. Vores maximum subject er faktisk lidt over vores capacity. Men jeg vil gerne lige have gjort sådan, at den her, den laver 120 i minuttet i stedet. Fordi at de bliver så produceret så hurtigt. Ligesom, så jeg kan ikke rigtig. For det meste af tiden, så er det wood. Men så er det ellers bare at lade den køre. Og køre og køre, fordi at der er stadig noget manifold line, som lige skal clock op først. Meget af den her maximum option, det er altså vores awesome sinks. De skal jo bruge 30 megawatt. Det er det samme som en af de her biomassbønere laver. Men det bliver nok ikke næste episode, jeg laver coal power alligevel. Fordi der vil jeg gerne have bygget en base med noget storage system og hop og sådan noget. Nå ja, så skal den her faktisk også være en Mark 2 conveyor. Okay, der gik strøm. Det er lidt underligt. Okay, vi har ikke engang biomat nok til alle dem her kan få en guld. Så nu kan vi godt starte den. Men det ser stadig godt ud med i forhold til power. Så jeg tænker, jeg skal have alle mine ting herover i, og så skal jeg bare have lavet en masse, have fundet en masse biomasse.
Sådan her, vi vil gerne have det der. Og så skal jeg bare fælde en masse træer. Sådan der. Så jeg har lige fået lidt her. Så man lige kan stoppe her i og her i. Men så tænker jeg lige at lave sådan en, finder et godt sted til en main base. Jeg tænker, jeg bygger den lige her. Og det bliver bare en meget, meget simpel base der. Og meget af det. Så kan vi lige gøre sådan her. Og sådan her. Og så lige tage hop. Det har jeg selvfølgelig ikke hoppart til. Og så skal hoppen. Den skal bare tænke. Den skal være line. Nej. Sådan der. Og sådan her. Så kan jeg også lige rykke den der lidt ind. Sådan der. Så har vi en storage container her. Den der. Og den her. Og de her biomassebønner kommer jeg ikke til at bruge. Så her. Og så tænker jeg, at herover der skal jeg have et storage system. Eller faktisk bare, jeg kan gøre et lille trick. Jeg kan gøre sådan her, der. Vi gør bare sådan her. Det er fint. Og så har jeg bare her. Der, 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 der. Den der, den fjerner vi lige. Og der, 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 og der. Og det jeg så gør, det er, at jeg tager 1 meter foundations. Sætter dem her. Og så bygger jeg de samme her ovenpå. Sådan her, så sætter jeg igen her. Og der, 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 ej, ikke der. Der, og der, der, der. Så sådan her, hvis det ikke giver mening. Og der, så kan det, jeg tage dem her. Der. Der. Og ligesom hvis det giver mening. Sådan her. Så har vi en masse storage ting her. Og så er det bare om at putte alle ting her ind i. Vi venter lige med det der. Og så skal jeg bare have flyttet det herhen fra. Men jeg vil gerne have lavet sådan en speciel Pioneer walkway hen til storagene her. Så lige her, der kan vi så sætte en, der. Sådan der. Og sådan der. Nu gik strømmen selvfølgelig også igen. Men her, så bliver det walkway straight. Eller så walkway straight default. Og sådan her, så går den også lige over den der power cable. Det der, det er selvfølgelig mega irriterende. Og det der, det er også irriterende. Jeg prøver lige at finde ud af noget. Efter jeg har ordnet strømmen.
Så den går sikkert lige om lidt igen. Jeg tror, hvis jeg gør... sådan her, det tror jeg vil være lidt bedre. Hvis jeg nu siger her, er der noget heroppe? Ja, det er der. Jeg kan jo godt køre den her hen til, og hvad er det så heroppe? Ja, det duer så selvfølgelig ikke. Kan man ikke dreje den uden om her? Fordi er det ikke bare lige herhenne? Nej, den skal lidt længere helst. Men så kan jeg jo godt bare føre den op her. Sådan der. Kan jeg komme op her uden at hoppe? Ja. Det der er selvfølgelig en anden ting. Men så kan jeg jo faktisk også gøre så der, så sætter vi den samme. Her. Nej, notch. I forhold der. Så der, og så der. Hvordan ser det ud? Hvis jeg tager en hel. Og notcher den derhen til. Og så måske gøre. Ej, jeg ved det sgu ikke. Det der, det er rigtig irriterende. Jo, ved du hvad vi gør? Der. Kan den ikke være der bare? Det er det ikke. Jo, det er den lille smule. Det ser man ikke. Så kan vi tage, så kan vi gøre. Sådan her. Er det ikke? Og så. Der. Ej, ved du hvad? Her der bruger vi hele. Så der. Sådan der. Der. Og sådan der. Det ser lidt dumt ud. Men jeg kan kravle ned. Og jeg kan kravle op. Sådan her. Default. Sup. Og. Der. Så kan jeg så ikke pege den. Okay, det der, det blev alt for meget. Sådan der er det så ikke at sige. Der. Sådan der. Og så kan vi kravle herned under. Og herned til. Og vi har fået nok smart plating nu. Så skal jeg bare hen til space elevatoren og få sendt den afsted. Ja, den bine, den står bare der. Two.
Ja, det ved jeg godt. Så trykker vi den lige ned. Det tager den selvfølgelig lidt tid om. Men så får jeg jo 2 nye tiers i hoppen. Altså Cold Power, Vercular Transport, Basic Steel Production, Improved Melee Combat, Advanced Steel Production, Expanded Power Infrastructure, Hypertube, Logistic Mark 3 og Fixed Blueprint. Jeg vil gerne lige hurtigt have unlocket den her. Så der og der. Jeg har haft... Milestone. Ja, ja, ja. Jeg vil også gerne lige have sat en equipment workshop lige der. Og så have en mam lige her. Eller så gøre sådan der. Og så kan jeg også lige fjerne den der. Så har jeg equipment workshop. Lige her. Nå, det kan vi jo så ikke engang. Nå, glem hvad jeg sagt. Så gør vi bare sådan her. Ja, så kan vi gå herind og arbejde med den. Og nu kan jeg så også lave Xenobasier. Det er bare modular frames og 2 Xenosappers. Så skal vi bare lave en test Xenosapper. Så tager vi den her, og vi får en til hand equipment slot. Det er dejligt. Så nu er der så re-entry, så skal vi have den der. Og den her. Og den er mega, jeg tror ikke den skader meget mere, men du kan slå meget hurtigere, sådan her. Så den er mega, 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 mega dejlig. Så vil jeg også gerne lige have unlocket værkgiv. Nej, det pøser jeg ikke. Tusind tak fordi du så med i den her video. Husk at like og subscribe, hvis du har en god kommentar. Når du gerne vil finde en kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.